Og det er det pisse fedt med. Og det er et bihus. Ja. Ej. Og der mangler vi også nu. Ja, men lad os gå på udkig efter det, vi mangler. Ja, jeg laver lige et klip. Så starter vi igen. Nå ja, det er kapellan. Nå, men så lad os gå videre. Kapellan. Fuck, der er fugl herinde. Er det? Ja. Det er sådan lige hurtigt, hvor der er nogle træsko, et bord, sådan en kiste, sådan en kiste og sådan noget. Meget gulv og... Dokka. Ikke så stor. Jeg tror, den har fået den mugger. Ja, men jeg vil bare sige, så det vil jeg også genkende. Oliver, du vil sige det. Hvorfor det? Det vil du bare. Hvad? Jamen, så siger jeg det. Hej. Og ja, det er rigtig hyggeligt. Der er sådan en ledning her. Sådan en vandslange. Jeg kan den der. Det er skarpt. Fakir. Nej. Skal vi prøve at røre? Er det skarpt? Okay, den er faktisk skarp. Kom nu. Heller vi skal hen til møllen. Ja, mit kamera er bare ikke så godt. Går det ud? Der var ikke rigtig. Hold nu hurtigt, og bare lige holde kameraet helt stille. Så, det er fordi, så giver vi lige en hånd og lige fokusere på. Så det blev det ikke bedre det? Det ved jeg sgu ikke. Og Vi har stadig en ledning. Fedt. Faktisk skal det. Oh my god. Ej, jeg må ikke gå derop. Nederen, der gad jeg godt. Hvad er det? Det er en stubmølle. Ja, der må man desværre ikke gå op. Og der er en kæde. Det er mega ulækkert at gå op og sådan en der. Det kunne jeg tro på. Da jeg var lille, der gik jeg over sådan en der, så blev det er sådan en stor mølle. Der kører! Ja, bare hvis man går forbi, og de bare lige... Wow. Jeg kan virkelig gå under den. Kom så, lad os kigge over på køerne. Jeg ved det godt. Sæt bare det her, man taber sin telefon på den anden side. Ja, men Oliver, ved du hvad? Ikke det. Så får den jo bare rundt på. Ikke tror. Ja. Ja, men det der. Så bliver den lidt op. Oliver, jeg sætter lige... Det er nogle mærkelige fugle. Dem kan I ikke se, men de er mærkelige. Du har det rigtig meget. Jo, det er bare fordi mit kamera ikke. Okay, ret så ret. Det er jo hyggeligt at komme ned under. Ja, det er mega hyggeligt. Det er bare... Det er sådan noget gammelt... Jeg forstår lige, hvorfor jeg skal filme på YouTube. Altså, vi deler jo en kanal, men... Ja, det er jo sådan... Det er jo... Ja. Og jeg skal snart begynde at spille lidt andet spil, faktisk. Jeg skal snart begynde at spille 2. Hallo, jeg har en pick, og jeg er ikke bange for at bruge den. Jeg har et... Der står ost. Der står ost. Nej, der står oste. Jeg vil ikke give gyld. Der er også tis. Der står ost. Man kan skrive til... Hvis der var et hår mere, kunne man skrive til hash. Eller quack. Prøv lige at dreje den der. Rundt om blok. Prøv lige at skide på... På hvem? Mig. Så skal du gå ind her foran. Wow, han skide mig i bollerne. Det var måske lidt... Jeg skal bruge det der træ. Jeg kunne ikke lide det. Jorden sagt ned der. Ej, fuck hvor klar. Vi optager, hva'? Ja, så kan jeg huske det. Sejt. Skal vi lige prøve det? Filmer han, eller hvad? Prøv lige at kigge. Ja, vi filmer bare. Lad være! Prøv at se, jeg er pikken. Nej, så. Prøv at se her. Det er en fin grib og et repslageri. Der er en form for hieroglyffer her. Den er kedelig. Den er vi ikke på. Den kostede 3.000 kroner, og så